hedder Elisabeth, og jeg vil i dag vise, hvordan man putter en dyne ind i betrækket på en babysovepose fra Slipibag. Man åbner lynlåsen her på betrækket, og herinde i betrækket, der har man en anden lynlås. Den åbner man også. Og så ruller man den her til side, og så sidder der en ekstra lynlås herinde. Den kan man trække frem på den her måde. Skal vi se her. Sådan der. Og så har vi vores dyne. I det her tilfælde er det en gåsedunsdyne. Så starter vi med den side, hvor den har den der lille spids. Den sætter vi ind i lynlåsen her og lyner til. Så har vi så den anden side, den hvor skyderen sidder på. Så stikker vi hånden ind på den modsatte side af, hvor ærmet sidder. Hele vejen herinde, er den her, min hånd. Og der trækker vi den her ud. Den kan vi også trække helt ud, så den er lige til at blive sat i. Lyner vi dem sammen her. Så sidder lynlåsen sammen, og så mangler vi skuldrene. Så ruller vi lige først dynen ind i. Så tager enderne i, og dem der. Så ser den sådan her rodet ud indtil videre. Så skal vi så finde det hjørne, hvor knapperne sidder i. Den skal op igennem skulderstykket, og så lader vi den komme sidde der og slipper igen. Det gør vi det samme på den anden side. Min hånd den er nu herinde. Vi skal have det der stykke op igennem skulderpartiet. Sådan. Lige nu der sidder begge stykkerne heroppe i skuldrene. Så skal vi have hånden ind på midten og have fat i dem herinde. Så jeg trækker tilbage her. Og så har vi det her stykke, som er midten af dynen, som man knapper på. Her tager jeg også fat i den anden skulder og går ind og får fat i den lille slip, vi har kørt op igennem her. Jeg lige have fat i den her. Trækker ud og knapper den sammen med de to andre knapper. Sådan. Så skal vi lige have trukket den der lille lynlås slip ud her. Og så kan vi lyne her. Ryste dynen. Så sidder dynen i. Klar til brug. Sådan.